Nu skal du se en lille historie om et muligt forbud mod energidrikke. Nogle mener, at energidrikke er sundhedsfarlige og derfor ikke burde sælges til unge under 18 år. Mens andre mener, at enhver har ret til selv at bestemme, hvad han eller hun gerne vil drikke. Denne historie skal forklare dig, hvad parlamentarisk demokrati går ud på, og hvordan det parlamentariske system fungerer i Grønland. Historien afspejler med få ændringer et ægte politisk forløb fra Inatsisartuts forhandlinger i 2011 og 2012. Dette er Grønlands selvstyres bygninger i Nuuk, Inatsisartut og Naalakkersuisut. Her går det politikere, som arbejder i parlamentet Inatsisartut og regeringen Naalakkersuisut ind og ud. Men hvorfor er det egentlig her, og hvad præcis laver det? Lad os se lidt på problemstillingen med energidrikke som et eksempel på, hvordan Inatsisartut arbejder. Forskellige steder i landet bliver folk bekymrede over, at mange unge elsker energidrikke. Det er umuligt, at hele befolkningen samles et sted hele tiden for at drøfte landets problemer og mangfoldige holdninger. Derfor vælger befolkningen repræsentanter, som de anser som egnede til at finde løsninger på problemerne. Hvert 4 år har hver stemmeberettiget borger, det vil sige alle danske statsborgere over 18 år, som har boet i Grønland i mindst et halvt år, mulighed for at deltage i valget til Inatsisartut. De valgte politikere er efterfølgende medlemmer af Inatsisartut for de næste 4 år. Dette kommer til udtryk i begrebet demokrati, som betyder folkestyre. Valget er almindeligt, det vil sige, at hver borger har ret til at deltage. Valget er lige, det vil sige, at enhver har samme indflydelse. Valget er hemmeligt, det vil sige, at ingen kan kontrollere, hvordan andre afgiver deres stemme. Der kan kun vælges personer over 18 år, som har boet i Grønland i mindst 6 måneder, og som har ladet sig opstille som kandidat i et godkendt parti, som enkeltperson eller som kandidatforbund. Inatsisartut overstarter hvert år en fredag i september. Dette sker med en procession til Inatsisartut. Inatsisartut mødes efterfølgende i cirka 2 måneder til efterårssamlingen. Derudover afholdes der forårssamling i cirka 6 uger. Møderne bliver ledet af formanden for Inatsisartut. Medlemmerne er placeret efter et bestemt system i salen. På de første 2 rækker over for talerstolen sidder Naalakkersuisut. Medlemmerne fra regeringspartierne sidder samlet, og medlemmer af oppositionen er placeret bagerst i salen. Inde i salen foregår debatten efter faste regler. Inatsisartut har en forretningsorden, som fastlægger, hvordan møderne skal foregå. Det er vigtigt, at forretningsordenen overholdes for at sikre lige muligheder for alle medlemmer og for at garantere Inatsisartuts beslutningsdygtighed. Men hvad betyder parlament og Inatsisartut egentlig? Parlament betyder et sted, hvor der tales. Dette beskriver noget med væsentligt i parlament, drejer det sig om at tale med hinanden og om at udveksle argumenter. Ikke kun det, der har flest penge, eller det med de mest indflydelsesrige venner, skal have indflydelse. Alle skal have de samme muligheder for at samle et flertal bag sig. Samtalerne finder sted i plenum i salen. Plenum betyder alle, fordi alle medlemmer, uanset partitilhørsforhold, har adgang her. Inatsisartut betyder dem, der laver lov. Lov bestemmer, hvordan samfundet skal fungere. Lov fastlægger for eksempel, om der fortsat må sælges energidrikke til personer under 18 år. Når Inatsisartut skal behandle et lovforslag, skal forslaget underkastes 3 behandlinger i salen. Under første behandlingen bliver lovforslaget kort præsenteret for medlemmerne og offentligheden. På denne måde ved alle, som interesserer sig for emnet, at Inatsisartut vil drøfte et forbud mod energidrikke for unge under 18 år inden for de kommende uger. Inatsisartut behandler mange forskellige forslag. Medlemmerne kan derfor ikke være eksperter på alle områder.
Dette løses ved, at en mindre gruppe af Inatsisartuts medlemmer ser nærmere på forslagene. Før Inatsisartut stemmer om et lovforslag, sendes loven nemlig oftest til udvalgsbehandling. I udvalget sidder medlemmer fra de enkelte politiske partier, som er repræsenteret i Inatsisartut, og som fokuserer på et særligt fagområde. I udvalget kan et politisk problem blive drøftet inden for en mindre kreds på et fagligt grundlag. Inatsisartut har en række udvalg. Når Inatsisartut behandler et lovforslag om forbud mod energidrikke, behandles dette af familie- og sundhedsudvalget. Udvalget kommer med indstillinger til plenum i en betænkning, som er udvalgets anbefaling om, hvorvidt lovforslaget skal vedtages, forkastes eller eventuelt ændres. I salen behandler Inatsisartut efterfølgende lovforslaget i en anden og en tredje behandling. Det er medlemmerne af Inatsisartut og naalakkersuisut, som har taleret. Efter udvalgets indstilling er blevet præsenteret og argumenter for emnet er blevet udvekslet, afgiver medlemmerne deres stemme. Til dette formål har hvert medlem et personligt stemmekort, som skal sættes ind ved deres plads i salen. Efterfølgende kan de stemme for, imod eller undlade at stemme ved at trykke på en knap. Gennem afstemningen fastlægger flertallet, hvad der skal ske. Inatsisartut har således til opgave at træffe grundlæggende beslutninger, f.eks. at fastlægge, at det fremover ikke længere må sælges energidrikke til unge. Hvis et flertal i Inatsisartut har stemt for vedtagelsen af et lovforslag, skal loven efterfølgende føres ud i livet. Naalakkersuisut er delt op i forskellige ansvarsområder. Ansvarlig for sundhedspolitik er medlem af Naalakkersuisut for sundhed. Sammen med sine medarbejdere udgør Naalakkersuisut departementet for sundhed. Naalakkersuisut for sundhed og dennes medarbejdere må nu sørge for, at det overalt i Grønland bliver kontrolleret, at der ikke længere sælges energidrikke til unge, og at der ikke længere reklameres for energidrikke. Eventuelle konsekvenser af en lovovertrædelse afgøres af domstolene, som betegnes den tredje statsmagt ved siden af Inatsisartut og naalakkersuisut. For at skabe bedre kendskab til den nye lov, kan departementet eksempelvis beslutte at iværksætte en oplysningskampagne. Dette koster som regel altid penge, hvorfor der samtidig må prioriteres midler til gennemførelse af loven i landskassen. Forbud mod energidrikke bliver således til en realitet. Inatsisartut har også en kontrollerende funktion. Et medlem af naalakkersuisut er nemlig ansvarlig over for Inatsisartut. Naalakkersuisut kan derfor blive pålagt at redegøre for indsatsen med at gennemføre Inatsisartuts beslutninger. Naalakkersuisut må også redegøre for, hvis noget ikke kører helt som planlagt. Medlemmerne forventer, at naalakkersuisut loyalt arbejder efter Inatsisartuts anvisninger og ved alt om sit ansvarsområde. Det vil sige i dette tilfælde salg af energidrikke til unge under 18 år. På denne måde bevarer medlemmerne af Inatsisartut kontrollen og sikrer, at vælgernes interesser varetages. I mellemtiden orienterer borgerne sig om den nye lov. For at befolkningen i Grønland kan danne sig et billede af, hvorfor medlemmerne af Inatsisartut har vedtaget en lov, og i hvilket omfang denne lov imødekommer deres interesser og behov, kan medlemmerne informere befolkningen gennem de forskellige medier. Pressen kan derudover selv vælge kritisk at belyse Inatsisartuts beslutninger. På den måde kan befolkningen danne sig et indtryk af, om de er tilfredse med det, som medlemmerne gør, og om de vil stemme på dem igen ved næste valg. Pressen har dermed også en vigtig kontrollerende opgave, hvorfor den også kaldes for den fjerde statsmagt. Demokrati betyder folkestyre, og det er det, der sker i Inatsisartut.
Medlemmer af Inatsisartut, som bliver valgt af befolkningen, træffer beslutninger, som gælder for hele Grønland. Inatsisartut har derfor 3 vigtige opgaver. Det vedtager lovene, som regulerer, hvordan mennesker lever sammen i Grønland, eller det opfordrer naalakkersuisut til at tage sig af særlige forhold. De bestemmer, hvor mange penge naalakkersuisut må bruge til hvilke formål, og endelig kontrollerer det naalakkersuisuts arbejde. Naalakkersuisut har til gengæld til opgave at føre de love og beslutninger, som Inatsisartut har vedtaget ud i livet. Derudover kan eventuelle lovovertrædelser blive sanktioneret af domstolene. Pressen holder øje med alle disse institutioner og formidler nyheder til borgerne og har dermed en vigtig kontrollerende opgave. Denne magtdeling mindsker risikoen for, at magten bliver misbrugt og er en væsentlig forudsætning for, at vores demokrati bevares. I virkelighedens verden blev forbuddet mod energidrikke ikke vedtaget, for ved Inatsisartuts andenbehandling var der ikke flertal for forslaget. Men måske bliver forslaget fremsat igen til næste år eller i næste valgperiode. For sådan er det også i politik. Nogle gange bliver tingene til virkelighed med det samme, nogle gange tager det længere tid, og måske sker det aldrig. Det kommer an på politikerne, vælgerne og i sidste ende på dig selv.